Jeg ved godt, at jeg har lagt allerede 2 videoer ud, men jeg fik lyst til at lægge en mere ud. Og i dag, der skal jeg skyde med softgun sammen med Anton her. Hej. En fra min klasse. Og vi har så fået nogle energi. Men nu sætter jeg den på pause. Og så går vi ned og får noget tøj på nede i hans have. Hej, vi ses efter pausen. Hey, nu er vi kommet ud af Antons have. Og vi skal skyde med den her. Og så skal vi skyde med, hvad hedder det nu? Luftgevær. Luftgevær. Det ligger så her. Luftgeværet. Så, og Antons lille søster, hun er med. Men vi skal skyde efter, hvad hedder det nu? Efter trillebøgeren derovre. Eller traileren. Sådan. Ja, så filmer den godt. Ja, og Anton, Kan du vende kameraet om? nej, jeg kender det ikke på video. Men så nu må du godt begynde at skyde efter traileren. Må jeg godt prøve nu? Ja. Der er sygt meget frost udenfor. Ja. Så har Anton lige prøvet, og han ramte nogle gode skud. Vil du prøve at plukke efter mig, Jacob? Nej, det skal han ikke, Anton. Så er der ikke mere, så er der ikke flere skud deri. Så Jo, der er. Nå. Nu er der ikke flere skud i. Så skal vi lige have lavet det store luftgevær. Vi ses efter pausen. Hej. Hey, så har Anton lige fået den lavet. Og så nu skal vi skyde efter traileren. Rammer Kan den? de overhovedet se det? Ej, jeg tror lige, den skal lige... Du ramte ikke traileren, men du ramte i det mindste noget. Den skal lige have et par skud, fordi den skal lige lade lige varme lidt op. Men skal vi så have dagens spørgsmål? Hvad skal dagens spørgsmål? Skal det være... Går I til nogen sport? Skriv det nede i kommentarfeltet. Der ramte du. Ja, men Anton, du må faktisk ikke sigte det. Men bare uden at ødelægge den, så må du da godt. Det gør jeg ikke. Så når du lige skudt det, så prøver jeg. Du ramte det ikke, men du ramte det mindst noget. Må jeg godt lige prøve? Sidste skud, okay? Ja. Han fik 4 skud, og han ramte 1 gang. Så er det min tur. Jeg tror faktisk, jeg ramte 4 gange. Det er bare fordi, jeg har ikke skudt med det i lang tid. Og det mange med olie. Der ramte. Ja. Vi brugte det jo sidst. Ja, den der. Så har jeg nogle lomme. Ja.
Jeg ved ikke, hvad der ske, hvis nu kommer flere det. Det kan man ikke. Du skal ikke skyde efter fugle. Det gør jeg ikke. Hvordan gør jeg ikke? Ellers så er der aftensmad. Ej. Men hvis nu man har nogle pistoler, så skal man ikke skyde efter dyr. Man skal helst skyde efter sodavandsdåser eller træer. Skal jeg hente landsvand? Jeg kan skyde efter dem. Ja. Jeg prøver lige at skyde. Hilde! Så har jeg lavet den. Er nu Anton lige gået og leder efter hans lille søster Tilde. Er der ikke pand på den der? Jo, men vi kan godt tage den. Så har jeg et nyt mål, Anton. Ej. Man må heller ikke skyde efter folk. Lige meget om det er skumgummiskud eller det er rigtigt, så må vi stadig. Skal jeg prøve at skyde? Ja. Og skriv ned i kommentarfeltet, hvis nu I har mistet en finger eller to nytårsaften. Du er tæt på. Rammer du? Det var da tæt på. Du får lige sidste skud. Videoen har været 7 minutter nu. Så skal vi prøve at skyde efter den. Ja. Du må godt bruge min ryg som støtte. Det var Antons lille søster Tilde, hun står og smadrer noget is med en hammer. Det har jeg også lige sagt. Jeg prøver at gå lidt tættere på. Kan I se sodavandsdåsen? Den der. Hov. Lige der. Den er lille en. Anton har lige ramt sodavand. Anton, han prøver det sidste gang. Du kan godt lige hente kameraet, Jacob. Nå, ja. Hey! Og hvis nu dig, der har skrevet det nu nede i kommentarfeltet, du ser med, det gør mig ingenting. Jeg er faktisk bare glad for, at der er nogen, der skriver noget nede i kommentarfeltet. Jeg hænger lige min telefon her. Sådan. Vi holder med, Jacob. Ja. Har du ramt? Sodavanden er helt frosset til. Prøv at se. Det kan jeg faktisk gerne prøve at drikke. Det er sodavandsslåsejs. Nu skal du prøve at drikke det. Smager det godt? Mm. Cola. Au. Det er jo alt slåsejs.
Nå, det er sådan, man laver slås ice. Vi ses. Nej. Men vi ses efter den her kort pause. Hej. Hey, så er videoen blevet så lang med, at vi runder af. Hej hej. Vi ses i næste video.